Slovenien. Så vi har chancer endnu, Ole. 10 lande. Danmark er i top 2. Hold da op, hvor er det flot. Ej, hvor er det velfortjent. Nu har man kun lyst til at vinde, jo. Ja. Andenpladsen gider vi ikke have. Vi skal have førstepladsen. Det står altså mellem second place, Letland og the Danmark. Babite municipality mixed one masker for Latvia. Ja. Letland bliver nummer 2, og dermed så har Danmark vundet det andet Eurovision Kor Grand Prix, der blev holdt i historien. Hvor er det fantastisk. Vi skal lige høre ham sige det. Ja, det skal vi. Det tæller mere, når han siger det. Det er jo John Han skal Rocker. lige have lov til at udråbe Danmark som vinderen af det her Grand Prix. And so the title of Eurovision Choir 2019 goes to Vocal Line for Denmark. Ja, dermed Danmark har vundet Vocal Line. Et kor fra Aarhus blev dannet i starten af 90'erne af dirigenten, som er med i Jens